Ej, hvor er det hyggeligt, vi arbejder sammen, skat. Ja, det er det der. Men nu skal du gå hjem og lave noget mad. Fuck dig! Vi lever i 2015. Jeg har ligestilling. Det er også rigtigt. Vi laver mad sammen. Jeg tager ind til byen. Jeg vil med, jeg vil med. Nej, hvad skulle du dog derinde? Jeg har ligestilling og rettigheder. Jeg vil med. Hvorfor? Jeg vil shoppe. Jeg skal også shoppe. Hvorfor har du taget min hvide guldkjole på, skat? Jeg har vel også ligestilling, ligesom du har. Så jeg skal vel have lov at gå i dametøj. Jeg går da heller ikke i herretøj. Hvad? Det skal jeg da have lov til at være drag queen med skæg.